Og det ser altså meget godt ud, hva'? Hygge hejsa og halløj, og velkommen til endnu en helt fantastisk episode af Ark Survival Evolved. Jeg står lige her sammen med den lille familie og beundrer mine artifacts for huleturene. Det har været nogle sjove ture. Ej, den sidste, den var egentlig ikke så sjov. Det var bare sådan, nå ja. Men sjovt har det været, og sjovt skulle det også meget gerne blive i dag. Men jeg havde egentlig en masse planer for, hvordan og hvorledes. Altså ham Magnus der, han rydder aldrig nogensinde op efter sig. Sådan der. Jeg havde egentlig en masse planer for, hvad der skulle ske her i de kommende afsnit. Ligger han bare der og flyder, ikke? Men der er sket noget. Der er simpelthen sket noget, som jeg synes er vildt fedt. Jeg har fået lov til at komme ind og spille sammen med nogle andre YouTubere. Og det betyder, at vi sådan set skal til at sige lidt farvel til den her, til den her base her og til den her server. X-Wing, du er simpelthen fantastisk. Men det gør vi ikke lige med, det er ikke sidste afsnit det her. Jeg regner med at lave et par afsnit mere, og det sidste afsnit, det bliver selvfølgelig helt crazy. Jeg har nogle sindssyge idéer til, hvad vi skal der. De næste to afsnit her, der skal vi have, dels skal vi have klaret noget af det, som vi har haft gang i, og så skal vi forberede en lille bit smule til at jeg skal starte et andet sted, fordi der er nogle ting, som jeg vil have med mig. Jeg vil have nogle aber med mig. Og jeg gider simpelthen, jeg kan lige skal sige det, jeg gider ikke tæmme aber igen. Jeg hader at tæmme aber. Aber er, det er bare det værste. Det er det, jeg simpelthen, det værste dyr, der er at tæmme. Der er også jer to. Og jeg har givet dig navn også, Garfield. Ja. Yeah. Vi skal nå også at se, om vi kan få en missekat, som rent faktisk overlever. Det havde vi jo, det skulle vi have gjort. Det gik ikke så godt. Men aber, det skal vi have med. Og så skal vi have givet dig et navn. Nu kan jeg ikke huske, hvem det var, men der var en, der kom med et rigtig godt navn til dig. Det er faktisk vores lille baby. I kan se det, fordi der står tame bare ingenting. Det er, fordi det er en breeded. Men lad os give dig et navn, fordi der kom et rigtig godt navn. Nemlig Romkugle. Jeg kan nemlig rigtig godt lide Romkugle, og det synes jeg var et super fedt navn, for den ligner altså lidt sådan en Romkugle. Så skulle vi måske på et tidspunkt også lige have en sadel til dig. Jeg ved ikke, om jeg har en. Vi har foræret en væk. Altså, der er så mange ting. Der er så mange ting, vi skal nå. Puh! Lad os lige kigge heroppe en gang og se, om der er æg, jeg skal se. Jeg har været på et lille stykke tid, for det var lige et par små ting, jeg lige skulle have klaret, inden jeg begyndte at optage. Sådan er det. Men for lige at vende tilbage til det, jeg egentlig startede ud med. Jeg skal stille at spille på en anden server sammen med nogle YouTubere, som I måske kender. Det ser da i hvert fald crazy ud der. Og jeg har egentlig sagt ja, fordi at da jeg startede den her serie, der var jeg jo ligesom temmelig langt. Der havde vi jo ligesom den store borg, og rigtig mange af dinoerne var tæmmet, og ja. Og måske kunne det egentlig være meget sjovt at lave en serie, så jeg kan se, hvordan jeg starter op. Når jeg starter op på et nyt spil. Og det har jeg gjort nogle gange. Det er jo ikke, det her, det var ikke første gang. Og det kunne måske være meget cool at se, og også hvordan få tæmmet nogle af alle de her dinoer her. Jeg tror ikke, jeg skal have lige så mange dinoer igen. Det tror jeg ikke, jeg gider simpelthen. Der stod der en der. Men der skal jo tæmmes dinoer i hvert fald igen, fordi der er jo nogen. Og dig skulle vi også lige have givet navn. Der er jo nogen, man ikke kan undvære.
Og det skal nok blive rigtig fedt. Jeg har tænkt lidt over, hvor jeg skal bygge basen, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise det. Jeg kommer stadigvæk til at spille på den her server. Så dem af jer, der nu har kigget med og begyndt at spille på den her server, fordi de synes, det var meget hyggeligt at spille samtidig som mig, det kommer jeg altså stadigvæk til at kunne. Fordi Magnus, han spiller stadigvæk også, og han skal ikke, lige umiddelbart starte op sammen med mig på den anden server. Så jeg kommer stadigvæk til at spille her, og der er også nogle flere, som jeg kender, som spiller på den her. Og det kan også godt være, at jeg filmer nogle enkelte ting herindefra. Jeg har en lille plan om at måske lave nogle specials herindefra. Så. Men sæsonen som sådan, den slutter nu her lige om et øjeblik. Jeg laver til og med afsnit 40, og så... ja, du er sød. Du er faktisk rigtig sød. Og så begynder jeg at optage inden fra den anden server. Vi har også fået et forslag til navn til dig, Bambi. Og det synes jeg faktisk også var et ganske fedt navn. Det kan godt være, at det ikke er så original, men jeg kan godt lide navnet, og det passer rigtig godt til dig. Du er ikke sådan en lille Bambi mere, du er blevet en stor Bambi, ikke også? Jeg tror faktisk også, Bambi var en han, men det gør ikke noget, for du er sød. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge det til. Det er bare jo egentlig mest for at... For at se, hvordan du så ud som baby. Ja. Så det er egentlig lidt det, men der er mange ting, vi skal have nået. Vi skal jo have lavet nogle babyer, fordi jeg har tænkt mig, at jeg vil have en quest med, og jeg vil ikke til 1000-årsfalken med, fordi den vil jeg egentlig gerne beholde herinde, fordi når jeg spiller herinde, så vil jeg gerne have 1000-årsfalken af herinde. Det var dumt. Men Magnus, han har tæmmet en questel her for nylig. Og det er en hund. Og vi har 1000-årsfalken, der er en han. Så vi skal lave en questel baby. Og det er så min plan, at den vil jeg have med. Den vil jeg simpelthen tage og load op i arken. Og så kan jeg på et eller andet tidspunkt, når jeg får noget fugl eller noget på den nye server, så kan jeg hente den, fordi... Det første gang, man skal til min quest, er sådan lidt, lidt besværligt, hvis man skal gøre det alene. Så det er ikke fordi, det er umuligt, men det er tæt på. Så nu har jeg jo ikke Magnus til lige at hjælpe mig. Og det kan selvfølgelig godt være, at der er nogle af de andre, der vil hjælpe. Men det kan jeg. Jeg kan godt lide ikke at skulle være afhængig af det. Så har vi Fiona her, som jo er vores egen avl. Og der skal vi altså have en abe mere. Jeg vil gerne have en han-abe med os. Jeg har taget Fiona, hun er rimelig high level. Ej, der står værsinger. Ej, har I set afsnittet, jeg lavede med Ellens bryller? Ellen, han står derovre sammen med fru Elle. Det var mega sjovt. Det synes jeg i hvert fald var mega. Det var rigtig, rigtig sjovt for mig at lave det. Og jeg tror også, Ellen, han blev lidt glad. Så det var super fedt. Men så vi skal have lavet, vi skal lige have lavet en baby-abe mere. Og vi skal have lavet en crystal baby. Og hej, The Mission. det skal vi nå. Vi skal have, og så skulle vi skal have lavet de der tiger, for jeg vil altså rigtig gerne se sabeltigerdyr. Og det kan godt være, at jeg også på et eller andet tidspunkt på den nye server når dertil. Men så skal vi have fjernet øjebæen her. Eller, den er ikke så meget øjebæ. Den er faktisk ikke så grim. Den er sådan mere, den er ret fed. Og der er kommet, jeg spurgte jo til, hvad I gerne vil have, at vi gjorde ved det. Og der er kommet nogle forskellige forslag. Så det er sådan lidt det samme som det jeg har brugt tidligere, nemlig nogen vil gerne se noget med bazooka, og nogen vil gerne se noget med dynamit, og jeg tror bare vi prøver at se om vi ikke kan bruge begge dele. Så smadrer vi det, og det har jeg egentlig tænkt mig, det skulle vi gerne gøre i dag. Og tager vi det, jeg løber rundt med, jeg ved ikke hvor mange, jeg har simpelthen så mange af dem her. Men jeg har jo været i gang off-cam også, jeg tror, jeg kan ikke huske, at det var for 2 eller 3 afsnit siden, at jeg snakkede noget om, at jeg var i gang med at bygge noget ude i vandet. Jeg er også ved at komme rigtig meget liv på serveren her. Vi kan lige tage en hurtig flyvetur herover. Det tror jeg godt, vi kan nå, selvom vi er travlt. Det er nede, der bor raketmus. Raketmus har virkelig nået meget her på de sidste dage. Det er ved at blive en rigtig fed lille base, han får lavet sig. Og han har fået tæmmet nogle dyr, så han kan klare sig. Det
ser rigtig godt ud, det her. Og så har vi de her fodboldtosserne, som jeg kalder dem for. Altså, jeg vil lige sige, prøv lige at se her. Prøv lige at se en gang. Det må man sige, det er da den flotteste taming pen ever. Der er virkelig gjort noget ud af det. Jeg kan nok ikke åbne port, men vi kan gå op. Prøv lige at se. Små lamper inde i taming pennen. Den er da cool, hva'? Jeg er ikke sikker på, at den er så praktisk med hensyn til, at den er lavet i træ. Der er nok begrænset for, hvor voldsomme dyr man kan tæmme i den i hvert fald. Fordi de kan altså godt gå lidt hårdt til den. Og lad os se, hvad de er. Og det er deres gamle taming pen, den her, tror jeg. Ja. Og rullesten. Det er lidt farligt at have den stående udenfor. Her er der vist ikke sket så meget. Altså fodboldtosserne, det er to drenge og så deres far. Deres far, han holder til herovre. Det kan man godt se. Han får bygget nogle ret fede ting. Der er blevet lukket godt af her. Ja, desværre var der forsvundet noget inden for deres smitte derinde. Det er jeg lidt ked af, fordi jeg prøver mig ikke om, når der forsvinder ting. Så nu er der blevet lukket af, så man ikke kan få fingrene i det. Men det var ikke det, vi skulle se på. Vi skulle ud og se på, hvad var det, jeg havde lavet. Og hvis vi flyver den her vej, så kommer vi til det. Det er egentlig lidt fordi, at jeg var lidt træt af vores vandbase. Jeg synes ikke rigtig, der var plads til de her dyr, vi havde. Så jeg kunne godt tænke mig at lave noget, der var fuldstændig sindssygt, og det må jeg sige, det har jeg så fået lavet. Velkommen til banditternes undervandsbase. Ja, så stikker det lidt op. Men det meste af basen, den er under vandet. Prøv lige at se en gang, hvor stort det er. Og det er fordi... prøv at se, det er ikke for... Kan I se den dernede? Stop. Man kan lige ane det igennem. En kæmpe bygning er det her. Der er næsten ikke noget, der stikker op. Det er ligesom et isbjerg her, det her. En lille smule, der stikker op. Men det er fordi, at så kan man lige flyve herud og lande. Ja, man kan også sejle. Man skulle også gerne kunne sejle. Det er hernede. Jeg har lavet sådan en, så man kan sejle hertil også, hvis man nu har lyst til det. Og så kan man lige lægge sejl herind. Så er det lige sådan en lille havneplads eller dock eller et eller andet. Og så kan man lige gå ind her. Det var ikke det, jeg skulle. Jeg skulle lukke døren der igen. Og så kan man stå heroppe, og så kan man kigge ned. Kan man se fiskene dernede. Det kan godt være lidt svært at se på grund af genskinnet måske. Der. I kan lige se gamle Ole, han er der. Eller er det... Nej, det er der Harald Blåtand, er det? Jo, det var Harald Blåtand. Oppe i gamle Ole. Han er det herovre så. Et eller andet sted. Det er stadigvæk Harald Blåtand. Ja. Men det skulle bare være sådan en cool feature. Det der lidt blev ødelagt, det var, at det var egentlig meningen, der skulle have været lys. Der skulle have lys i det forneden. Sådan, så der var lys her nedenunder, så man tydeligt kunne se, hvad det var. Men det virker ikke. Man kan simpelthen ikke sætte lampe op der. Man kan godt trække strøm og alt det der, men man kan ikke sætte lampe op. Men lad os lige tage en hurtig tur derned. Det er ikke her. Det er herover mit skabe til venstre. Så har jeg simpelthen bare gjort det, at jeg har... Jeg skal lige tage nogle dykkerbriller på også. Så kan vi bedre se. Og så tager vi... Så jeg bygger sådan en elevator, og den virker bedst, når man skal op igen, for lige snart man kommer ned i vand, og så virker den ikke så godt mere. Men nu kan I måske få en idé om, hvordan er det. Så har vi gamle Ole her. Det kunne være, at vi lige skulle have dig lidt mere ind under glasgulvet, gamle Ole. Sådan der. Hvis vi gerne kunne se op på glasgulvet op, så skal man kunne kigge ned. Flipper. Du skal slet ikke være der. Du skal være herovre, for du har egen udgang her. Okay. Hvad sker der lige? Hvorfor kan du nu lige pludselig ikke komme ud? Vi har at svømme ud her. Er det ikke, fordi vi vejer for meget eller noget? Okay. Nu skal Flipper spille kostbar. Så gider vi det bare ikke det. Men der står porten er lidt brændsvært placeret i forhold til den her elevatorsøjle. Det kan jeg godt se. Men så er det nemlig meningen, at så kan man lige tage elevatoren ned. Og man kan også tage elevatoren
hernede. Og det her, det er jo grunden til, at den her bygning skal være så stor. Behemoth Gate, fordi at vi har Mosemand. Prøv at se, den er jo mega stor. Det er fuldstændig åndssvagt, så store de her er. Og derfor skal bygningen også være kolokanor. Og der har vi Behemoth Gate, og så Harald Blåtand og Gamle Ole, de skal altså lige ned igennem her og ud der for at komme ud. Det er kun Flipper, der burde kunne komme ud gennem porten over. Det har han altså kommet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for ham nu her. Det er nok bare... Hej Mosemand, har du det godt? Oh, du er altså bare et... Du er bare et bæst. Prøv lige at se nogle tænder. Ja. Puha, jeg skal også have mig sådan en på et tidspunkt. Det der, det er Magnus' smag. Jeg må godt låne den, siger han. Så. Men der er plads til to, regner jeg med herinde. Det skulle der gerne kunne være. Måske også en plesiosaur. Så er jeg lidt spændt, fordi jeg har set, at der kommer snart kommer nogle nye sødyr. Igen. Sådan der. Så skal vi lige se. Vi kan godt komme op med elevator. Det fungerer. Ikke super godt, men man kan. Det var bare fordi, jeg synes, det kunne være lidt sådan James Bond-agtigt at have sådan en base her. Så lavede jeg den med elevator i, fordi i virkeligheden er det bare noget pjat. Sådan, så kom vi op. Det er lidt noget pjat, jeg ved det godt. Oh, så er der lige sådan en der. Hvorfor spiser du ikke lige den blotter? Så kan du lige få dig en hapser. Så. Så var der lige lidt mad til dig der. Mums. Og hvor blev den af? Er nu gået noget galt med elevatoren igen? Du ved hvad, vi flytter den lige, Flipper. Jeg tror. Altså Flipper, du er fantastisk, men du er simpelthen så hurtig, så man næsten ikke kan... Okay, hvor er elevatoren henne nu? Den er nede under mig. Ah, det er der. Ah. Og gået ned igennem gulvet. Jeg tænkte, det var da mærkeligt. Og så kan vi lige køre op. Sådan. Hvad siger I så? Lidt cool, ikke? Jeg synes, det er lidt cool. Det er okay, hvis man ikke er enig med mig. Det tog temmelig meget lang tid at lige bygge. Det skal jeg blankt om, for det er jo lavet metal alt sammen, så der er ikke noget, der kan smadre det her. Men de her store sødyr, der efterhånden kommer, så skal man jo være på den sikre side. Så sådan er det. Jeg ved ikke rigtigt, om der ikke skal sættes noget bord op eller noget. Det kan være, at jeg bygger det på et eller andet tidspunkt. Men det bliver jo ikke noget, som I kommer til at se rigtigt. Medmindre vi tilfældigvis laver en anden special, hvor vi er her ude. Og det ved jeg ikke lige... Det ved jeg ikke lige, hvorfor og jeg skulle. Men man ved aldrig, hvad der sker i spillet. Der kan jo komme et eller andet, som gør, at det kunne være aktuelt. Så har vi sat en smidig og en fabricator op, og det er selvfølgelig for at kunne reparere udstyr. Sådan så alt dykkerudstyr, det er alt mit dykkerudstyr, det har jeg flyttet herud. Og så har vi nogle skabe til pile og til crossbows, fordi det er jo det eneste våben, man kan bruge nede under vandet. Så man har udstyr, man skal bare flyve herud, og så er udstyret, man skal bruge egentlig herude. Jeg har ikke, det eneste jeg ikke har sat op, det er køleskab. Det gider jeg simpelthen ikke, fordi jeg slukker generatoren, når man ikke er her, fordi jeg gider ikke have, den gider jeg ikke have til at stå og køre bare for elevatorens skyld, og jeg gider ikke have køleskab stående. Havde jeg vidst, at jeg ikke kunne sætte lys op hernede i, som var hele fidusen, så det havde blevet lyst op, så havde jeg heller ikke set på, at jeg havde sat strøm op og overhovedet, så havde jeg nok bare nøjes med nogle stige. Men sådan er det. Det fandt jeg først ud af. Og man kan selvfølgelig sige, at i virkeligheden så kan strøm jo heller ikke være under vand. Det er jo også en rigtig dårlig idé, men der er så mange ting i det her spil, som ikke er realistisk. Så hvorfor skulle man ikke også kunne tænde en lampe under vandet her? Det kan man så ikke. Så ved I det. Så det skal I ikke tro, at I kan komme og slippe afsted med. Men jeg tænkte, at nu flyver vi tilbage. Og så får vi fjernet det der hus. Så vi har fået ryddet det her vejen. Og så tror jeg, at vi i næste episode... Øj, det lagger helt. I næste episode, der får vi lavet de her unger, som vi skal have lavet. Vi skal herop, og vi skal lige op og have noget at sprænge i luften med. Jeg tror, jeg har stadigvæk noget dynamitski og nogle... bazooka ting. Så lad os lige gå ind og se herinde i mit hemmelige, meget hemmelige. Okay.
på Philip Vandorf nok måske. Tak. Sådan der. Så skal vi det af. Og vi skal have, vi skal lige se, vi kigger lige, jeg har nogle stykker liggende af 123, 119, potato, potato, det er jo næsten det samme. Vi tager sådan en 123, og så ser vi, så skal vi have nogle granater, og vi skal have sådan en der, og har vi ikke også noget, og vi skal have noget C4. Jeg tror det her, det er nok. Jeg tror det er nok. Så skal vi bare ned og få sprængt det i luften. Det jeg egentlig forestiller mig, at vi kan gøre. Ej, det bliver egentlig også meget rart at slippe af med. Det jeg forestiller mig, at vi kan gøre, det er, at der er jo rigtig meget af det her, det står på søjler, eller der er en del søjler i det her, og hvis man fjerner søjlerne i hvert fald, så ryger det sig en tur. Så hvis vi nu lige starter med at lægge noget dynamitski. Sådan der. Det blev da meget godt. Kan den sidde fast lige frem? Klæbe? Det vidste jeg ikke. Ah, cool. Jeg tror egentlig ikke, man behøver så meget mere. Den blev så ikke så god. Sådan der. Så skal vi have noget dernede. Ja, der skal vi lige være opmærksom på, at herinde, der skal vi altså både have på søjlerne. De her, de skal i hvert fald højst have en. Jeg kan ikke forestille mig, at det skulle være nødvendigt med mere. Og vi skal ikke løbe tør for, skal ikke komme an på det i hvert fald. Nej, i hvert fald ufattelig spildte ressourcer der. Hvor mange har vi tilbage? 22. Se, jeg ved ikke rigtigt, om vi skal bare prøve at sprænge, og så eventuelt tage med granat, eller om vi skal starte med at skyde lidt med granatkasteren. Der kan vi prøve at skyde lidt op på noget af på toppen. Hvor mange har vi tilbage? Nu tror jeg lige, jeg skal lige koncentrere mig her. Har vi mere søjler? Ja, der er flere søjler her. Vi skal nok få det ned. Men det kunne bare være cool, hvis det var, at jeg gider simpelthen ikke at løbe rundt, og så er der ikke mere. Så lad os gøre det, og så tager vi den her. Og så lader vi den lige med en enkelt. Nej, det kunne være meget sjovt lige at se. Så er du sikkert væk herfra, ikke, Sven? Der skal ikke ske dyrene noget. Okay. Jeg har stadigvæk lidt sol. Jeg har ikke lige købt den her kommando der. Sådan der. Og det ser altså meget godt ud, hva'? Så skal man ikke skyde og så se det udefra. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Det kan man ikke. Okay, det var rimelig effektivt, hva'? Vi prøver lige. Vi skal lige huske, jeg forstår ikke, hvorfor den ikke bare selv kan genlade. Det synes jeg er lidt irriterende. Vi prøver lige en gang til. Puh. Ej, nu gemte jeg det igen. Ja, fuldstændig. Altså, hvis du ikke skal have en granat lige i skallen, så skal du være med at gå foran mig. Øj! Ej, det ryger ikke ud til X-Wing. Jeg prøver lige at skyde en på her. Ah, okay, det var så helt ved siden af. Det var slet ikke der, jeg ville ramme. Det var meget godt. Det var den her store mur, jeg ville ramme. Ja, det her, altså de her, de er jo primært beregnet til PvP. Jeg skyder godt nok meget til venstre. Hold da op, mand. Okay, hvis modstanderen har raketkaster, så skal man ikke bo i stenhus, eller det, der er dårligere. Ej, nu skyder jeg ikke over på mit metalhus, men det kan godt tåle. Men
Ja, nå. Skulle vi ikke prøve at se, hvad der sker, hvis vi bruger den her nu? Nu har vi lige skudt nogle skud af. Okay, skal vi lige have den her med. Nu har vi skudt nogle skud af med bazookaen. Så det var der nogen, der gerne ville have, og så var der nogen, der gerne ville have, at vi brugte dynamit. Vi skal bare, jeg synes, vi lige skal stå et eller andet federe sted, så vi bedre kan se. Her måske. Okay, jeg sagde, at vi skulle X-Wing. Hvordan synes du selv lige, det gik det der? Det gik vist ikke lige helt så godt, hva'? Kunne være, at jeg skulle have taget 1000-årsfalken. Han er sådan lidt mere forstående overfor, når jeg gerne lige vil et eller andet, ikke? Ja, vi er ved at optage nu. Så du må godt lige komme ind i kampen. Sådan der. Skal vi komme op her? Ja, det er rimelig ligegyldigt. Ej, det var simpelthen utroligt, altså. Nå. Og nu har jeg ikke, fordi vi havde, kan I huske det med gamle hus, der havde jo den her badebro her. Det har jeg ligesom ikke rigtig mere. Ja, vi stiller os herop på den her sten, så, og så må vi bare tage det derfra. Okay. Ja, det var... Åh, nej. Jeg skal ikke have dig med ind i billedet. Sådan der. Tager vi billedet. 3, 2, 1. Nu. Okay. Er det kun mig? Nej, det kan godt være, det er, fordi den ikke kan følge med. Jeg skal lige til at sige, at det kun mig, der er lidt skuffet. Vi flyver lige derhen, fordi nogle gange så er det altså spørgsmål om, at spillet simpelthen ikke kan... Ja, ja. Kan I se det? Kommer vi tættere på. Så er det hele væk. Og det er spillet, det tager altså lige noget tid, inden det lige får opdateret. Så har man bare sådan nogle vandrør der. Eller er det strøm måske? Hvor fedt er det lige? Det bliver da mega sjovt at skulle pille det der fra hinanden. Nå, ja. Og så har vi lige dem der, vi kan jo lige tage, og vi har jo stadigvæk masser af granater. Okay, det kan man måske ikke smadre på den måde. Nu skal jeg passe på fuglen, X-Wing. Au. Ja, man skal passe lidt på, man ikke står for tæt på det der, fordi de sprænger faktisk. Jeg har glemt at tage mad med. Ej. Stiller mig lige lidt længere væk. Sådan der. Vi har jo ligesom en køkkenhave. Vi behøver ikke to køkkenhaver. Sådan. Kan man... Altså, det der irriterer mig. Det der er helt vildt. Og det tager bare en evighed at få det ned. Jeg tvivler på, at det rammer noget, det der. Det gjorde det faktisk. Så går det nok, kan jeg godt se. Vi prøver lige at se, om vi kan få skudt resten ned på den måde, fordi så er det jo egentlig okay. Hvis jeg kan ramme... Okay, det kunne jeg så ikke lige der. Eller hvad? Det er jo ikke en sniper-rifle, det her, så jeg ved ikke, hvor præcist. Åh, det er så lavet meget godt ud, hva'? Det ligner sådan noget fyrværkeri, lige. Okay, nu hænger der ikke mere der. Ej, hvor er de irriterende i det elefanter der. Eller hvad det er. Jo, det var fersken. Sådan. Nu er vi næsten færdige, og det er fint, for jeg kan se, at tiden er også ved at løbe ud på den her episode her. Den ikke skal blive for lang. Okay. Det var det, der fuser. Nå, jeg må lige off-cam fjerner lige det sidste. Skal vi lige drøne herover og se, om vores Rexes skulle have smidt nogle æg. Der er noget æg herhenne. Åh. Sarko æg. Mama Brutalis. Ej. Du er så god, så du skal simpelthen belønnes med en svømmetur lige om lidt.
Manny, jeg tror, jeg ved ikke rigtigt, det kan altså godt være, at nu hvor jeg ikke skal være så meget på den her server her, så kan det altså godt være, at jeg tager nogle af de her dyr og loader op i arken. Skulle vi lige flyve ned og så lige tage et æggerunde. Ja, faktisk nogle gange er det en lille smule irriterende. Vi tager det lige hurtigt. Se, er der kommet noget? Dodo ikke. Man ikke gerne kan man altid spise dem. Det har jeg set af det. Jeg har set en, der hedder Comkeen. Han har begyndt at spise dodo æg, men det tror jeg nok også er en meget god idé, fordi han er... Jeg ved ikke, hvis I ser hans video, ikke også, så må I give mig ret i, at han er en lille bitte smule... Skal vi ikke sige choppy? Sådan lidt rund i det. Jeg tror, hans motto det er hellere rund og glad end ingen aftensmad. Så jeg tror, han er begyndt at spise æg. Jeg ved ikke, om det er en eller anden slankekur, han er gået på, eller et eller andet den stil. Jeg har ingen idé om det. Det kan være, jeg skal spørge ham om det. Mads, nu skal du ikke stå der og se så trist ud. Jeg er her stadigvæk, og du har fået level, så skal du slet ikke stå og se trist ud. Hvad skal vi give dig? Melee damage. Hvis der nogensinde skulle komme en herind, så skal du bare kunne slå på tæven, ikke? Kan vi dreje dig lidt rundt, fordi nu, jeg kunne da godt tænke mig lige at se de glade ansigt. De glade abeansigt. Og med det, med billedet af Mads og mig, så er det på tide, at vi siger farvel i for denne omgang. Men bare rolig, jeg er tilbage igen lige om lidt med endnu en omgang. Ark Survival Evolved. Husk at smide et like, hvis du synes, det var godt. En kommentar, hvis du har et eller andet, du vil kommentere. Og ellers, så skal du bare have en helt fantastisk dag. Vi ses. Hej hej.